patos svinger som en billig guldkæde. To billiger guldet, som du ikke kan pulle med. Per og patos svinger som en billig guldkæde. To billiger guldet, som du ikke kan pulle med. Jeg har valgt at arbejde på Den Blå Planet her på dagsværksdagen, fordi jeg normalt har arbejdet herude, men så spurgte jeg, om de ikke ville donere min løn til dagsværk i stedet for. Og så har jeg fået nogle lidt andre arbejdsopgaver i løbet af dagen, end jeg plejer at have herude. Der var mange muligheder, man kunne vælge imellem. Man kunne vælge mellem havearbejde, og der var mange med rengøring og sådan. Og det gad jeg ikke sådan. Jeg har valgt det her job på Rigshospitalet, det er fordi, så jeg hjælper børnene med at få renset deres legetøj. Og det gør sådan en god gerning, og det er også hyggeligt nok. Jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle arbejde som her på dagsværksdagen. Så jeg fik bare min skole til at vælge et job for mig. Og så fik jeg det her med at samle blade på assistenskirkegården. Ja. Hej Emilie. Velkommen. Tak. Til Røre ved Havdyr. Det er jo meningen, at man her som det eneste sted kan få hul igennem til dyrene. Ja. Der er ingen glasrude for, der forhindrer, at man kan røre ved dyrene. Nej. Til gengæld er der mange, der er lidt bekymret ved det, så vi er godt egentlig... Fortæl dig lidt om, hvordan du kan ligesom forklare børnene nogle historier, samtidig med, at du får dem til at røre ved dyrene. Jeg har valgt at arbejde på dagsværksdagen, fordi jeg synes, det er et godt formål at støtte op om. Og på min skole har vi modulfri på dagen, så jeg synes faktisk, det er lidt egocentreret, hvis man ikke vælger at arbejde. Prøv at se, I tager det her, de forskellige kasser med alt legetøjet, og så stiller det på vognen. Og så kører vi det over i et rum, sådan et vaskerum herovre, hvor vi laver en vask klar til jer. Det er fordi, så jeg kan hjælpe de unge i Sierra Leone med at blive undervist i deres rettigheder. Og så har jeg også en kammerat med, som hjælper til. Det er også hyggeligt nok, så hygger vi os. Så kan vi også hygge os senere hen her i København. Hej Katrine. Hej. Velkommen hertil. Tak. Jeg bemærker, at du er kommet til tiden. Det er meget vigtigt i dag, at man kommer til tiden på arbejdsmarkedet. Helst også lidt før. Så jeg vil nu placere en rive i dine hænder. Ja. Det er ikke raketvidenskab at rive blade sammen. Men det er altså meget vigtigt, at man tager det fra en ende af, fra en side af. Velkommen hertil, og gå nu i sving. Jeg har valgt at arbejde på dagsværksdagen, fordi at vi alligevel havde fri fra skole, og så ville jeg gerne være med til at hjælpe. Jeg synes, at det er en rigtig god idé, at man giver en dag af sin uddannelse i stedet for bare at betale. Fordi at det ikke alle unge, der har råd til bare at betale sig fra det. Jeg har set en dokumentarfilm om i Senegal, hvor man bare sender pengene derover, og så har man interviewet borgerne og spurgt, hvor pengene ender hen. Og så siger borgerne, at de ender i regeringslommer. Her der arbejder vi, og så i stedet for at give pengene til de fattige, så bliver de i stedet for undervist med pengene. Du får dig selv med på en anden måde. Hvis du bare ligger en 20'er i en raskebøsse, så har du ikke givet så meget af dig selv. Hvorimod på dagsværkdagen, der lever du dig mere ind i det, og du føler virkelig, at du gør en forskel. Og det er der, I gemmer jer. Hej dagsværker, I har gjort det godt. Kom nu ind og få noget rugbrød. Det er sundt. Ja, og patos svinger som en billig guldkæde. To billiger guldet, som du ikke kan pulle med. Ja, og patos svinger som en billig guldkæde. Hej, dagsværker. Som du ikke kan pulle med.